til at sætte den her båd, jeg bor på det meste af tiden. Men lige nu der skal jeg så ind i dag, fordi jeg har lidt problemer med min venstre fod. Lige nede ved Storetåen, hvor jeg kan ikke rigtig bruge finden, så jeg svømmer med en, det duer ikke rigtigt. Så er jeg til lægen og så finde ud af, hvad det er, og så kan vi på. Kan jeg lige få en rundtur på båden. Partydæk. Det er meget lækkert. Så frem. Så soldækket heroppe. Det er også meget lækkert. Her kan vi sidde og ryge. Den anden vej rundt på båden. Og tilbage på partydæk. Der er stort set altid frisk frugt, som vi kan spise. Det er meget lækkert. Og koldt vand. Og lækkert vand at dykke i. Så her vi har dive briefings. Skal jeg følge rimelig godt med i nu her de næste par uger, så jeg kan lave dive briefings selv. Og det bliver lidt spændende. Dive Master manual, som skal have læst i løbet af de næste par dage. Det er så hernede vi hopper af. Vi skal dykke. Nu går jeg ned til underdækket. Vi gør klar. Det er mit sæt. Det fungerer meget godt. Say hi. Den her tur går jeg i nummer 7. Meget bedre end nummer 4. Slet ingen larm i forhold til 4, som er over den maraton. Jeg bor her selv, og der er koldere, og der er dejligere. Dykkercomputer. Så skal jeg pakke mit stof sammen, så jeg kan komme med speedbåden tilbage. Det er så her, jeg kan ligge og kigge ud om morgenen, når jeg vågner. Eller ligge og læse. Og det er også meget fint.